Ja, hvad tror I problemet er i dag? Hvad gør I? Ej, det her, det er Fnuggi. Hun er simpelthen mester til at finde nogle ting og lave ulykker. Lige nu, der har jeg barrikaderet for, at hun ikke kan komme ud på toilettet. Og nu skal I bare se, hvorfor. Ja, her har været en papegøje, der hedder Fnuggi. Og hun har byttet min vandledning over til toiletcisternen. Så nu skal man altså bruge en spand for at komme på toilettet. Ja, hun udfordrer mig dagligt, den lille bølle. Så nu skal vi have fat i en VVS-mand.